Her står jeg med den helt nye Boxster 60 Years 2022 model. Og I hørte rigtigt, de kalder den stadigvæk 60 Years. Det er lidt underligt, fordi det var en 60 års jubilæumsmodel, de lavede sidste år. Men de mener, at jubilæumet ikke er slut, og det skal I være glade for. For det betyder faktisk, at man får en masse udstyr for pengene. Og man får den helt nye Fiat 2022 med en masse nyt lækkert udstyr. Hvis det var min bil, så ved jeg godt, sidste år, der kom den i det her blå metallic farve. Og den var flot, og den var lidt speciel. Skulle jeg selv bestemme, så synes jeg, at den her Campovolo grå, den er rigtig flot. Med det her sorte bånd og de her farver, det gør den altså bare meget, meget stilfuld og enkel. Det nye ved den her Fiat 2022, det er blandt andet lygterne. Den kommer med de her lækre LED-bånd, som bare smiger sig ind. Tidligere der var det sådan nogle små punkt-LED, og det ser altså bare noget lækre ud, det her. Og standard på Boxstaren, også den her 60 Years, det er, at den kommer med det her sort kølergrill. Så jeg synes virkelig, man får en rigtig, rigtig flot front på den her måde. Og når du så sætter det her sorte panoramatag, som selvfølgelig skal efterbestilles, og det bestiller vi også alle vores hjem med, så synes jeg bare, at den er komplet. På Fiat-delen er der også kommet nogle andre ting. Jeg ved godt, det er sådan nogle små detaljer. Der er kommet et andet dør her. Det, der er egentlig det lækreste i det, det er, at der er kommet nogle flere lommer. Der er kommet en drikkevandsholder her. Det manglede faktisk også tidligere. Så der er lavet en lidt ekstra beklædning. Jeg synes egentlig, kvaliteten på plastikken her, det er nogenlunde den samme. Der er ikke sket det helt vilde. Så er der kommet en ny motor. Den har ikke været ude at køre endnu. Jeg forventer ikke, at det er sådan den helt store revolution, men jeg forventer, at den er bedre end den gamle Fiat-motor, så det er rigtig, rigtig positivt. Jeg har i hvert fald prøvet at starte motoren, og jeg kan høre, at når man starter den, så lyder den bedre end den gamle Fiat. Indvendigt er der også lavet lidt ekstra detaljer. Der kommer adaptiv fartpilot, der kommer skiltegenkendelse, der kommer nødbremseassistent. Alle de der kendte assistenter, man normalvis har i moderne biler, det kommer i den. Og det er noget af det, der er sket med Fiat, og ikke sådan, skal vi sige, på den gammeldags måde. Den kommer med et helt nyt cockpit herinde, nyt rat, nye betjeningsmåder. Her har der virkelig sket noget på Fiat-delen. Der er det kommet op i, det her århundrede. Så det er i hvert fald rigtig positivt. Standard, så kommer Fiat'en med en 5-tommer skærm. Det har de ikke synes, der har været godt nok her hos Knaus, når vi snakker den her 60 Years model. Der kommer den med en 9-tommer Pioneer-skærm med trådløs Android og trådløs Apple CarPlay, så man får de her funktioner. Og du kommer også med head-up-display, så der bliver en masse lækre ting der. Og jeg tror faktisk også, der ligger navigation i den, så du får hele pakken. Jeg glæder mig rigtig meget til at se den. Det her det er bare testbilen, de har, så der er den ikke kommet i endnu. Vi har valgt at bestille alle bilerne hjem med automatisk klimaanlæg. Det er en ny model, der er noget kraftigere end den sidste år. Nedenunder klimaanlægget, der har vi bestilt den med trådløs opladning. Så kan man bare lægge sin telefon, og bilen har som standard i år fået trådløs Apple CarPlay, så når man lægger sin telefon, jamen så er man automatisk koblet op. Noget af det, vi kommer til at bestille den hjem med, det er, at vi kommer til at bestille den hjem med det her Traction Plus. Det betyder, at er man ude på en græsplæne, hvor man er svært ved at komme derfra, så kan man trykke på en knap, så fungerer det lidt ligesom et firehjulstræk, hvor man let kan komme ud af, og så kommer der også med noget, der hedder hillholder, eller sådan en ekstra nedkørselsassistent, kalder de det. Det ligger i samme pakke. Den synes jeg så ikke er meget ved. Det er sådan noget med, at man kan køre, jeg tror det er 5 eller 10 km i timen, hvis man er i et parkeringshus, så den sådan lige så stille kan køre en ned, uden at man skal holde ved rattet eller bremse eller noget. Jeg har ikke prøvet det i praksis, men jeg tror, det er ikke noget, man kan bruge til så meget. Men Traction Plus, altså det her med, at du kan komme væk fra en græsplæne, det er virkelig noget værd. En af de ting, jeg kan se, der er blevet meget lækre, det er rattet. Altså Fiat, de igen opgraderede rattet til noget, der er rigtig lækkert. Altså nu føler man virkelig, man sidder i en rigtig lækker personbil og holder ved det her læderrat. En anden ting, I skal være opmærksom på, nu står den her med manuel gear. Alle dem, vi bestiller hjem som standard, de kommer med den her nye, nu kan jeg ikke kalde den nye mere, den kom for forrige år, Nitrins automatgearkasse, som kører rigtig godt. Og jeg glæder mig rigtig meget til at høre eller mærke samspillet med den nye motor og den her Nitrins gearkasse. Hvis man er lidt opmærksom, så kan man godt se herinde, at der mangler de her Remi-gardiner. Det kommer standard. Det er en ny bil, det vil sige, at der er nye beklædninger, så Remi, dem der laver forruderne eller gardinerne til forruderne, de skal lige have passet dem til, og jeg håber snart de kommer, så vi kan få dem i bilerne. Og hvad er det nu, der er så lækkert ved sådan en Boxster her? Jeg har lavet en video om det, og jeg skal nok lige lave et link nedenunder, så I kan se videoen, fordi der er mange ting, der er de samme som i sidste år, og godt for det, fordi det er en bil i, synes jeg, en utrolig lækker kvalitet. Et, det her panoramavindue. Altså den her fornemmelse af, at du sidder i en bil på kun 5,40 i længden, og man får alt det plads herinde, det er virkelig lækkert. En anden ting, jeg synes, der er rigtig lækkert, det er hele deres samlekvalitet og lysstyringssystem.
Hvis vi skal tage samlekvaliteten først, så er det altså det her, når man åbner for skaben og mærker, hvordan det hele er skruet sammen, og når man lukker det igen med det her soft close. Det er altså noget af det, der betyder noget, når vi snakker sådan en kassebil, at den del, den bare er i orden. Lysstyringssystemet, det er altså også lidt lækkert. Prøv lige at se her. Så tænder vi ellers med rigtig lækkert belysning, LED-lyst hernede over. Hvis man siger, nej, det skal ikke, vi skal også have lidt hyggebelysning. Prøv lige at se, hvordan de hele det her hyggebelysning ligger hele vejen rundt. Altså, det er sådan lidt ligesom at komme hjem i, eller ind i sådan en luksuslejlighed eller luksushotelværelse. Det er bare en bil, man kan tage med lige derhen, hvor man har lyst til det. En rigtig lækker detalje, synes jeg, det er det her, når man skal ind i sådan en bil igen. Der er jo ikke ret meget plads. Den er igen kun 5,40, og der kommer jo også en 6 meter. Så hvis man vil have mere plads herinde i den her afdeling, så skal man bare have den, der nummeret længere. Men prøv lige at se her, når jeg skal have mine ben ind her. Normaltvis så skal man slås med et ben. Det skal man ikke her. Der kan man bare sætte sig direkte ind, og så sidder jeg ved bordet her. En anden ting, det er stoffet i den. Prøv lige at se, hvor lækkert det ligger på. Altså, det er rigtig, rigtig flot. En detalje. Og det kan jeg lige så godt sige, som jeg synes virkelig, det er grimt, og jeg irriterer mig grænseløst. Og nu irriterer det mig endnu mere end sidste år, fordi nu står der 60 års jubilæumsmodel broderet ind i betrækket. Hvis man bestiller den med det, der hedder Active Rock betræk, som jeg synes, der er pænere og mere praktisk, man giver, jeg aner ikke, hvad det er, 4-5.000 for det ekstra, så får du noget betræk, der er meget slidstærkt, hvilket er rigtig godt til sådan en bil her, man bruger rigtig meget, og det gør man jo, når man har sådan en bil, fordi det kan jo være ens ekstra bil i husstanden. Men bestil den med det der ekstra stærk betræk, så slipper man også for det mærke, så det er sådan en ekstra god detalje. Hvis man skal, synes man sidder lidt tæt her, det er en af de andre detaljer ved Boxstaren. Når jeg sætter mig herud, så kan jeg lige sætte hånden herind, trækker her, prøv lige at se, ups, så kørte jeg lige den her et stykke ud, og nu er der plads, så hvis man skal sidde herinde, så I kan prøve at se, der er lige kommet en sprække her imellem, og så kan man være der. Det er altså også virkelig genialt. Det her, det er en detalje, man kan bestille den hjem med. Jeg har ikke bestilt nogen hjem med det som standard. Det er, hvis man siger, brus, det er det vigtigste for os. Den skal simpelthen bare være en rigtig bruskabine i den. Så kan man bestille den med den her eller lidt specielle badeværelse. Der får man en brusebund hernede i bunden. Det vil sige, at man kan lige tage den her bund væk, og så har vi brusebund hernede med tre afløb. Det er egentlig rigtig fint. Det eneste, jeg ikke sådan, skal man sige, er super vild med det her, det er den her plastikdør. Jeg synes, jeg ved godt, man bruser, men det er jo ikke noget, man gør hele tiden. Det synes jeg i hvert fald ikke, så jeg vil hellere have den som almindelig bruserum. Men går man op i det, så er det jo egentlig meget sjovt, og også med det lidt specielt. Altså prøv at se her, så kan man dreje den her rundt. Nu har jeg sådan en halv brusekabine, og når jeg drejer den her videre rundt nu her, så når jeg kommer herind, nu har jeg faktisk en hel brusekabine. Inden bagved er der et rullegardin, jeg kan trække for, og så er man helt aflukket. Men der kommer jo vand rundt og damp op alligevel. Det er jo ikke sådan, at det er helt uden damp. Men man får noget mere plads, og er det det, man prioriterer, jamen så skal man bare bestille hjem med den her bruskabine. Jeg kan altså bare bedre lide, at man, skal man sige, har en dør og går ind, og så er der det her bruseforhæng med en luftslange, hvor man presser bruseforhænget helt ud til væggene. Så jeg synes egentlig, den løsning er bedre end den her løsning. Lige for at vise ud på badeværelset, fordi det er ikke særlig stort, så har man toilettet dernede, man har en håndvask derovre, og så lige her foran kameralinsen, det er der, hvor man kan trække det her bruseforhæng hen foran, og så på den måde har man brusekabinen. Alle bilerne, uanset om man køber den ene badeværelse eller den anden, så kommer den standard med det her lille vindue ud på toilettet. Det er en rigtig fin. Fordi nogle af de andre Boxstar, der kan du simpelthen tage bruseren og så trække ud her, og så kan man stå og bruse udenfor. Så behøver man faktisk ikke have noget bruseudtag på det. Og det tænker jeg, den løsning vil jeg hellere have, end den løsning, vi kigger på lige nu. Her i 540'eren, der får man den her seng på tværs, hvor man godt kan sove to, hvor der er lidt mere plads heroppe i toppen, og lidt mindre nede ved benene. Noget af det, I kan se, der er kommet ekstra i den her, det er, at der er kommet et ekstra vindue over i den her. Det er ikke standard normalt, så det er noget, man skal betale ekstra for. Men ekstra, det er der ikke ret meget af i bilen, fordi markisen, det er standard. Eltrinen, der med dem, når man går ind, det er standard. Myggenetdør, det er standard. Den her lampe, markiselampe med sådan noget vanddryp, det er standard. Altså, det er bare bagkamera, det er standard. Altså, den har mere eller mindre alt muligt lækkert udstyr som standard i bilen. Der er vandfilter, det er standard. Altså, man bliver sådan helt forpustet. De her Remy, eller de her lækre Seitz S7-vinduer, dem der ligger helt tæt ind til bilen, man kan se dem her også, det er også standard. Og så, ja, nogle af de lækre detaljer, det er blandt andet de her læselamper, der man har her, hvor man kan dæmpe dem, hvor der er USB-ladestik i dem. Alt lyset i hele bilen kan dæmpes ned. Og noget, der også er standard, det er det her Tivoli-lys, som man har heroppe. Altså, det var en af de ting, jeg håbede, de ville lave om til i år. Det var, at man kunne
ja, slip for den her fine fjernbetjening, men det kunne man ikke, så er man til, at det skal være ekstra hygge, børnene synes i hvert fald, det er sjovt, så kan man jo skifte over til den farve, man nu har lyst til. Det er lidt sjovt, men jeg kunne godt have undværet den her del. Men sjovt, det er det. Men udstyr, det mangler der i hvert fald ikke nogen steder overhovedet. Køkkenet synes jeg virkelig, de har fået udnyttet rigtig godt. Man mangler jo lidt bordplads, men det er de løst ved, at den her plade, der er passet af ved vasken, så der får du virkelig noget, man kan bruge. Man får noget ekstra bordplads herop, og man får en klap, man kan klappe op her, så det giver lidt ekstra. Der kunne man godt have brugt lidt mere, men der er i hvert fald masser af ting, man kan, hvis man skal stå og skære. Køleskabet, det er jo det her dobbelt oplukkelige. Du kan åbne op her, og man kan åbne op her, så man kan altid komme til det, uanset hvad vinkel man står i. Alle skuffer hernede af, det med udtræk, og det er ret væsentligt, når det er en vane, fordi når man kommer herned, så er det ikke super sjovt, hvis man skulle ned og kigge ind i skabet. Og så er der et stort bøjleskab her, hvor man kan have tøj til at hænge, eller stort, det er det ikke. Men man kan have sine jakker og sådan nogle kjoler og sådan noget, hvis man har det til. Det kan man til at hænge herinde. Hvis man vil, så kan man også lave det om til nogle hylder. Og igen, rigtig fint med skabsplads herop, og der er skabsplads hele vejen hen. Og igen, prøv lige at se, hvor meget lys der er oppe under bordkanterne heroppe. Der mangler bare ikke lys. Og det er sådan noget, der gør, at bilen den føles egentlig større, end den er. Jeg synes, man får en komplet pakke i en mega høj kvalitet. Altså, det er rigtig, rigtig lækkert, alt det, der er. Det, jeg synes, der er anderledes i forhold til sidste år, det er, at jeg synes måske sidste år, at bilen den haltede lidt. Og det er jo ikke bare, det er jo generelt med Fiat. De manglede alle de her ting, som måske kunne gøre den til den, skal man sige, optimale hverdagsbil. Nu, når vi får alle de her piloter, både det ene og det andet, jamen nu fungerer det meget bedre, hvis man vil have den som hverdagsbil, fordi alle de ting, de er med. Hvis I synes, det har været en god video, så må I meget, meget gerne give det et like. Det betyder rigtig meget for mig. Og kunne I tænke jer at se flere videoer og få besked lige så snart, jeg lægger en op, jamen så husk lige at subscribe på min kanal og tryk på den der lille klokke, så får I besked lige så snart, vi lægger en video op.